As I walk in the shade, as I'm covered by the wave, you hold my hand and you lead me to land. When I thirst from the drought, when I'm covered by shadows of doubt, I won't try to understand what's so natural for man. And I'll thank you the rest of my days. Rules don't apply to you. When you're around, I'm see-through. We go through the pane of my window. No, I won't. Hvorfor er du her i dag? Det er, fordi jeg elsker Aarhus, jeg elsker mennesker, og jeg ønsker at tage det seriøst. Det her med, at vi skal elske i handlinger, og ikke bare i ord. Gæstfrihed, venlighed, jeg tror på det. Jeg har taget en hel masse elever med. Friske, unge mennesker, der er klar på at gøre det sammen. Vi deler faktisk krammer ud lige nu. Det er vi har lavet et gavekort til en dejlig krammer, som vi deler ud til folk. Det er rigtig hyggeligt. Ja. Spreder god stemning. Even when things turn to dust. Deler gratis kaffe ud. Og at folk er gode til at give hinanden komplimenter i vores flotte komplimentsboks. Det er nok det sjoveste. Hvad kunne være det fedeste, der er sket her i Elsker Aarhus-ugen? Det ville nok være, at der var en masse, der gik ud og var gode ved hinanden og gode ved Aarhus og virkelig tog det til sig. Vi uddeler postkort. Til hvad? Til folk, forbipasserende mennesker. Det skal bruges til at spørge en ven, om de vil med hjem og slå græsset. Hvor er det fedt at kunne gøre folk så glade med et papir. Det bliver jeg glad for. Fedt. Jeg har oplevet små børn, der har skrevet komplimenter til deres forældre. Through the pain of my window, it's you I trust. Even when things turn to dust. Og jeg oplevede også i dag og møde en dame, som havde brug for hjælp, og var taknemmelig for det, vi kunne gøre for hende. Så det var fedt. Hun var lige flyttet en ny lejlighed, og var sådan fysisk begrænset, så hun kunne ikke flytte tunge ting. Og så skulle vi hjælpe hende med at samle nogle møbler, og sætte nogle ting i kælderen, og slutte opvaskemaskinen til. Man kan elske Aarhus ved at... Jeg kan sige noget pænt til folk, og smile til dem, og møde dem. Det er egentlig det kan jeg godt lide. When I'm covered by shadows of doubt, I won't try to understand what's... Jeg er ude for at give kager til buschaufføren, og vi har givet kaffe til ventende passagerer. Og det har været helt vildt skønt at se, hvor glade folk de blev. Og overraskelsen over, at de ikke skulle betale, og ikke behøver så skulle snak om alle mulige ting at diskutere, men vi vil bare gerne have vores kærlighed og venlighed. No, I won't be ashamed. Hvad gør I elsker Aarhus her? Ja, har virkelig godt. Det er matchers og café og godt fællesskab og fodbold herovre. Vi har mødt en masse dejlige frivillige her i café, som bare gør en virkelig et godt stykke arbejde i byen. Og så hvad med næste år? Er det ikke nok med en? Nej, det er bare sådan, elsk Aarhus. Vi opgraderer det. Ja. Det går nu. Fedt. Måske man bare skulle bare elske Aarhus hele tiden. Måske man bare skulle elske Aarhus hele tiden. Now my feet lift off the ground.